Hejsa og velkommen til min tredje video på denne kanal her. Jeg har for første gang ansigt på nu, fordi så mange views har jeg ikke. Det er jo heller ikke så god redigering og kvalitet, kan man sige. Jeg vil faktisk også lige sige noget, fordi min sidste video, hvor jeg spillede Speedrow, jeg vil undskylde for den fejl, jeg har begået mig. Jeg har skruet helt op for lyden inde i Roblox, og så kan man egentlig næsten ikke høre, hvad jeg siger, og der er bare alt for meget lyd på inde i det der spil. Så jeg havde tænkt at slette videoen, men de er fejl, altså det kan ske for alle. De er fejl, altså det er undskyld, det kan ske for alle. Det kan jeg da ikke huske på. Det er lang tid siden. Og det er ikke så lang tid siden. Altså, det vil jeg gerne have. Købte jeg bare meget mel, eller hvad? Okay, jeg har bare købt en masse mel. Hvorfor har jeg brug for det her rum? I stedet for, at det bare står foran min cykel. Men jeg kan helt glemt at søge. Der er der kommet nogle apps. You don't have any speaker. No, I don't. I think. Hvad er det der? Hvad er det? Selv? Please? Det forstår jeg ikke. Jeg vil lige prøve at se. Hvad er det? Aha, det er smart. Så har vi noget furniture. Nå, så kan man vælge farve. Ej, det er sejt. Okay, der er sket noget siden sidst. Det er der. Det er der virkelig. Men hvad synes I egentlig om, at jeg begyndte at vise ansigtshallen? Det er jeg faktisk lidt interesseret i at vide. Nu har vi åbnet Bixen, så skal vi ud og lade. Daglig brug. Vi skal skrue lidt op mikrofonen. Nå, det må jeg se på i redigeringen. Var der ikke egentlig godt kommet sådan nogle lyder at se på? Nej, det er ikke. Jeg tror, der var kommet sådan nogle her. Ja, det er self-checkout. Nå, det er speaker, så man kan finde... jeg tror, det er til min computer. Okay, det skal vi prøve, når vi lige får ud til det. Det er at have sådan en dæk op med noget musik i Bixen. Skal vi tage lidt lyd på så? Men nu ikke for meget, fordi I ved, som sidst. 50 cents væk. Okay, jeg skal jo lige være nødt til at spille igen. 30, 25. Gud. Nej, det er noget galt. Ja, jeg skal lige hurtigt bestemme noget. Man kunne ikke finde chokipik. Det er ellers noget, jeg kommer op i her i Bixen. Jeg ved, om der egentlig også er ændret noget på leveringen, så det er lidt mere realistisk. Det håber jeg ikke, der er, fordi jeg er meget glad. Ja, det var det. Jeg kan høre jeg hørte klokken i Bixen. Vi må skynde os ind til kassen. Vi har jo ikke noget selv til at endnu. Hvad kunne vi ikke finde? Tea Black. Har vi ikke mere til? Vi har da aldrig noget. 75. Det er jo lige min hovedregning, der lige gik lidt galt der. Er det ikke, kan man ikke? Ja, jeg skal købe noget te nu. Hvis det gør glade. Tea Black. 55. Jeg er nødt til at sætte prisen op på det. Det er jeg. Altså, jeg sælger det sikkert alt for billigt af værkhus. Kan den ikke være der? Nej, det må den. Kan jeg ikke haft det? Nej. Ja, sådan gør jeg. Ja, det der, det kommer til at koste 7. Nej, det er jo... måske ikke 7. Men lidt hvad? Kan man ikke selv sætte prisen? Nej, det er ikke gratis. 5. Nej, det skal koste 7. Ja, så tjener vi da lidt på det. Ja, Amir. 10. 11.
nummer 15. Konge 65. I kan da ikke finde noget som helst, så må jeg kigge lidt bedre. Slet ikke, fordi jeg ikke har det. Så nu mangler det jo kaffe. Som om jeg er deres købmand. Ja, det er jo... Ups, det glemte jeg. Jeg synes, jeg bruger mange penge. I stedet for at tjene. Jeg er biksen. Tosæk. Gamle mand. Kun 11,15. Det er billigt til selv af det her. 2. Nej, 12 hedder det. Bare 12. Ja, 12 hedder det. Jeg tjener det. Jeg tror snart, det bliver stresset eller irriteret på mig. Det er en biksen. Jeg er rigtig god til at drive den. Ja. Jeg har lige drukket lidt juice. Jeg håber ikke, man kan se det. Sådan en appelsin. Det magter jeg ikke. Ja, jeg var egentlig mange dage helt efter 10, men det er først nu, der er nogen, der har købt det, efter jeg har købt det hen til butikken. Der mangler egentlig en del varer. Altså, jeg glemte det, men måske lige skulle bestille noget, inden dagen startede. Kom af til. Ja, nu køber lige sgu te og kaffe. Jeg lige vil sige vand. Okay, nu er der bare ikke nogen kunder. Øj, vi skal have bruge noget lys her. Det er ikke mig, der betaler strømmen. Eller, det er det. Jeg kan faktisk ikke huske, om man skal betale bedestrøm ting. Det skal man i Bloxburg. Det spiller jeg meget faktisk. Jeg har faktisk... jeg tror, i min næste video, jeg skulle have filmet alle ting, jeg har bygget i min Bloxburg-historie. Det er spillet Roblox til dem, som ikke ved det. Som faktisk er blevet gratis tidligere. Jeg har købt det, der koster det 25 Robux. Og det er jo virkelig det gratis. Nu kan jeg ikke finde det. Lad være. Jeg kan ikke finde butikken. Her. Og jeg så, at der var en koster. Du ser der foran. Måske jeg skal gå ud på fortorvet. Her eller hvad? Er det ikke? Jo. God butik. Ej, nu skal vi ikke købe så meget af te og kaffe. Jeg har lavet 2. Det er min 3. video. Men alle videoerne tror jeg har lavet shoutout. Men det kan være, at jeg skal lave konkurrence shoutouts. Men i hvert fald så shoutout til mine 2 venner. Den ene er Wizard, og jeg linker i beskrivelsen til dem begge. Jeg kan ikke lige huske, hvad den anden hedder, eller en flame i. Kan vi allerede finish det? Jeg fik et chok. Fik et chok. Loading er jo okay, yes. Ja, nu skal du tale min vare. Tak. Du har bare kan man lige skrive. Det ville være fedt. Hvis man lige kunne gøre sådan, men jeg husker, at jeg har prøvet på et tidspunkt. Jeg mener det. Og det ikke gik sådan. Du kan ikke finde noget. Så finish vi det day. Okay, vi har mange penge nu jo. Nu skal vi i hvert fald have købt nogle varer hjem. Har vi tukipik? Og 2. Vi kan lige så godt købe lidt af hver. Det bliver dyrt. Nå ja, men Max er meget lidt. Jeg kan ikke have mælk, fordi jeg har ikke noget køleskab. Men tror jeg godt, jeg kan. Så har jeg kun. Sådan, så håber jeg, at der er nye varer herude. Ja, det skal jeg love for. Ej, det var jo sjovere, at de blev stablet oven på hinanden, og de bare væltede lige ned i et selv. Ja, nu går rigtig at vente herude på min biksåbner op, men det gør den ikke til lille. Nej, jo, det gør den. Prøv at overveje klokken 8 om morgenen, indtil man åbner butikken. Bestil jer mel. Ej, det er næsten for. Det er sgu for meget. Men jeg har så meget herude. Måske vi skal holde noget udsalg på mel eller et eller andet. Ej, det var da utroligt med det juice der. Jeg føler selv klister under munden. Så. Hvorfor har man egentlig ikke rugbrød i andre lande end Danmark? Altså jo, man kan nok godt købe det med flækbrød i Tyskland. Altså lige, det er jo også lige fransk. Men jeg tænker sådan, man kan vel egentlig ikke. Jeg har aldrig set rugbrød i andre lande. Jeg tror, man kan få det i Danmark. Men hvorfor egentlig? Nej. Jeg skal have et køleskab. Pis. Det er lidt turen der. Ja, nu kommer der folk hjem. In the house. Ja. Yes. Er det ikke pasta? Jeg mener det var pasta.
Og så noget olie. Det plejer at være så dyrt. Altså jeg nåede jo egentlig nok, at den her video egentlig ville blive en video med GTA. Og det har jeg egentlig ikke holdt det nu. Men jeg sagde også, at I skulle skrive i kommentaren. Nej, det kunne jeg nok ikke høre. For den dårlige kvalitet. Men jeg havde egentlig lovet, at jeg nok ville gøre noget med GTA. Men jeg også spurgte, eller jeg sagde, at I skulle vælge, om jeg skulle spille private eller online. Det fik jeg egentlig ikke rigtig svar på. Også i køleskab. De bliver ikke dårlige at stå derinde. Nej. Men vandet, det ved jeg da. Det bliver ikke dårligt at stå der. Jeg har jo bare trykket løs på den der knap der. Kan man ikke sælge det ordentligt? Det er det, jeg har haft. Jeg tror, jeg skal holde min kæft over butikken. Måske egentlig det lukker kunder væk, at jeg har dem. Jeg siger bare, at det er naboens. Det er ikke mig, der har bestilt til et supermarkedet bestiller jo ikke normalt 10 kasser. Nej, det er kun naboerne. Open. Der er shop. Ej, det er det synes. Jeg har brug for et køleskab. Jeg vil også gerne have sådan en rigtig af. Så fedt. Men, ej, der kom nye reoler. Så var der, ja, nu er der også sådan nogle der. Ej, de er dem her. Det er sådan nogle, der er på altså tankstationer eller sådan noget. Vi skal lige finde det billigste køleskab. Billigt til. Ej, okay. Der er også lidt mere plads her. Ja. Jeg tror, vi går med. Hørte jeg en klokke lige før? Ja, det gør det. Kan du bare tale på løbet, eller hvad? Jeg vil lige små penge også. Hvorfor er der sendt? Kan vi ikke spille det som den? Det her, det går ret. Ja. Skal du til begravelse, eller hvad? Bestilte ikke Johnny Pig? Jo, det står lige der. Bestilte ikke Johnny Pig, men det er fordi, der stod 2 derovre. Men det kan da egentlig være, at jeg lige skal til min næste video. Det er jo en konkurrence til at vinde noget shoutout. Men jeg skal lige tænke i løbet af den her video, hvad det må kan bære. Jeg tror faktisk allerede, at jeg kan få det. Jeg vil nok først sige det i slutningen af videoen. 24. Jeg er ude til det der køleskab. Ja, vi kan vælge farve. Ja, det kan. Jeg skal bare have det her. Det er 375. Tak. Hvad koster den selv? Speaker, ja. Det skal vi også have. Det er også sejt. Okay, det bliver dyrt. Okay. Nå, ja. Kommer man i 0 før. Køleskab, så skal du ikke sige, at jeg kan ikke finde vand ned. Okay, det kan godt være, jeg ved også ikke, at de her kan gå ved sig. Men jeg vil gerne have stiger. Det er ret sejt, det er sådan nogle små supermarkeder, kommer i. Og så især, når man er på ferie, så er der lige sådan lidt musik. Og den er stadig lys i min headset. Nogle gange så går det egentlig bare, lige sådan her jeg tænder den, så går det egentlig bare ud. Måske skal tage den lige på den her. Altså, jeg ser ret dum ud, når jeg sidder den her. Jeg havde den vist den her på i starten af videoen. Men så glemte jeg det, fordi så er der nogen, der lige kommer hjem og... Jeg mangler... Står der ikke, hvad jeg mangler? Jeg mangler 174. Jeg kan du ikke lige købe for 400? Nej, 174. Jeg kan ikke tale i dag. 80, det får jeg ikke 80. Jeg kan stadigvæk ikke have for... 4. Jeg tror snart det er nok. Super. Nej, det er jo nice. Det er sikkert 27. Jeg mangler 93. Jeg kan mærke, det koster 93. Det kan det ikke. Den skal $1.20. Jeg har et mål om, at inden klokken er 9, så vil jeg gerne have råd til det her. Men det kræver nogle kunder. What? Er min pasta for dyr? Hvordan er det dyrt? Hvordan er det dyrt? Så 375. Det er ikke meget. 77. Vi skal lige have lidt lys af det vigtigste.
Der er helt sikkert foran 60. Yes, 2 kroner. Thank you very much. Nå, vi har allerede fået 5. Det er ikke dyrt på den. Jeg håber, det er den rigtige mikrofon. Fordi den sidder også med mikrofonen i kæden. Den gælder ikke til. Altså fordi filmerne, jeg håber ikke, at det er den mikrofon, der ikke sidder på, fordi den er i hvert fald ikke ramt ud. Eller ikke fordi kameraet er det bedste. Det er mikrofonen, så det er ikke i forhold til det her. Det er lidt meget. Nej, det var jo ikke flere dumme. Jeg tror, jeg har råd til at købe den. Jeg har lige købt et nyt lejse. Peanut butter. Og nyt mælk. Jeg skal lige se det. Nu har jeg alle de ting, jeg har fået. Så nu har jeg fået peanut butter. Jeg kan forstå. Så har jeg fået noget nyt mel, man kan købe. Og så noget olivenolie. Salt. Og så ris. Og spaghetti. Okay, så få den her nu. Nu står der i hvert fald 3 ud af 3, men det er nok fordi jeg ikke har råd til det nu. Undskyld, jeg lige der var lige en afbrydelse. Nå, hvad var det, jeg skal købe den. Det er det værd. Det vil jeg sige.
godt dele med